Det her, ikke? Det er værre end at gå 8 kilometer i Odense. Er vi ikke enige om det, Patrick? Hva? Prøv lige, vi skal lige have crazy. Det er 2009. I må godt lige få lov at se det her, ikke? Er du klar? Det kan godt være, det er forfærdeligt at være sådan noget inde i Odense. Men i New York, Ja, vi skal lige have en close-up. der er man fucked. Ja, vi skal have en close-up. En close-up på dig. Ja. Close-up på Patrick, der lider. Kan I huske Titanic lige inden de dør? Det er 2009. Klokken er 10. Vi står i New York City. Lidt downtown. Og det, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er en let sne her. Det er en lille snestorm, ja. Lille bitte smule. Og den vind, der kommer der, den er ikke skide sjov. Den er ikke sjov. Og vi skal en kilometer den vej. Så, nu slukker vi lige.